kom fra Mælkevejen med galaksens sidste tog. De andre glodede på mig, sagde du ikke rigtig klog. Hvad ved du der på jorden? Der er ingenting at se. De pisker rundt som myrer, der har taget LSD. Jeg sagde, de har fundet noget, som de kalder kærlighed. Det vil jeg gerne smage, så jeg pakket drog afsted. Jeg står af på hovedbanen, og jeg må have lignet en, der lige kom fra landet med strømøj på sine ben. Jeg spurgte en blondine, hvor kan man få det kærlighed? Hun skreg og hylede, din spaghetti, lad mig være i fred. Jeg stod der lidt forvirret, da en venlig stemme sagde, nu skal jeg vise dig lidt rundt, hvor kommer du dog fra? Den flinke fyr, han tog min kuffert, og vi begyndte at gå. Han sagde, en ny i denne by skal passe meget på, for der er så mange stygge folk, der gør så stygge ting. De stjæler og bedrager alle andre rundt omkring. Jeg sagde, nu skal jeg tisse, og var væk et øjeblik. Men da jeg dukkede op igen, var fyren og min kuffert væk. Jeg kom nu ud på gaden, og jeg så et mærkeligt syn. Der stod en masse unge piger med øjne, der skød lyn. Og da jeg gik forbi den, var der en, der sagde, gå med. Så skal jeg vise dig et sted, hvor der er kærlighed. Og på et lille hummer blottede hun sin flotte krop, imens hun med et snuptag knappede mine bukser op. Nu startede torturen, og hun masede og gned, indtil jeg stille spurgte, om det der var kærlighed. Hun stirrede mærkeligt på mig og sagde, vantro, er der fræk? Så må du hellere skride, bror mand, ellers får du smæk. Men før jeg gik, sagde hun et knald, det kan du altid få. Men det de kalder kærlighed er meget svært at nå. Jeg stod igen på gaden, mit humør var temmelig sløjt. Men pludselig kunne jeg høre nogen skrige meget højt. En pige og en kæmpe fyr var kommet op og slås. Jeg gik derhen og sagde, hør her venner, hvad er der los? Men fyren svarede, hold dig væk, modellen der er min. Så hvis du prøver noget, smadrer jeg dit dumme grin. Og for at demonstrere, stak han mig en lille flad, så jeg faldt lige på røven i en spritters aftensmad. Mens pigen stod og fniste, det var noget hun syntes om. Og da jeg kom på højkant, var de gået hånd i hånd. Jeg kiggede på mit tøj, der lignede italiensk salat. Jeg tænkte lidt og gik så ind på en døgndrift vaskomat. Min kuffert var jo stjålet, så nu smed jeg al mit låns ind i en fri maskine, der skulle rense det til bunds. Jeg så på tromlen køre rundt, kun iført cowboyhat, imens jeg sad og sang, for gangen er den lyse nat. Jeg hørte næsten ikke, at en skarp sirene lød, men pludselig smed en sortklædt mand en knippel i mit skød. Han sagde, unge mand, hvad er det dog her foregår? Ved de ikke, streaking gik af mode sidste år? Jeg pegede på maskinen, men så sagde han bare, føj, det er perverst at sidde og glo på dame under tøj. Han spurgte, om jeg ikke
kunne legitimere mig. Jeg rejste mig og sagde nej, mens damerne de skreg. Han dækkede mit akkreditiv med et gammelt billedblad. Men tøjet var nu færdigt, så betjenten han blev glad. Vi fulgtes til stationen, hvor han skrev en fuld rapport om hvordan det gik til min kuffert, den blev svindlet bort. Jeg fik en pakke smøger, plus en tier til lidt mad, samt mange smuk formaning om farne i den store stad. Inde på stationen fik jeg mig en ny bekendt. Han grinede som en træsko, da jeg sagde, hvad der var hent. Han udbrød, det er jo det her samfund, der er skide sygt. Kom ud til os, vi prøver på at skabe noget nyt. Og vi har plads til alle ude i Christiania. Men da vi gik, sagde ham betjenten, hold dig væk derfra. Jeg kom nu lidt i tvivl, om jeg skulle tage og følge med. Man kunne jo ikke rigtig stole på nogen på det her sted. Men fyren var jo meget rar, og hvad kunne han vel tage? Jeg ejede kun det tøj, jeg havde på mig hjemmefra. Men denne fyrs historie var nu faktisk ikke løgn. Hans by den eksisterede, og jeg var der 4 døgn. Jeg fik en masse venner og et rum, hvor jeg kunne bo. Og her var nogen at tale med om alt i fred og ro. Og alle hjalp hinanden, hvor der nu var hjælpebehov. Der fandtes ingen øvrighed og ikke nogen lov. Jeg spurgte, er det man kalder kærlighedens bånd? De sagde, ja, vi kalder det for fællesskabets ånd. Jeg nød det, og jeg tænkte, de her folk har fundet noget, som dem, der lever udenfor, skulle må have misforstået. For hvorfor lever alle mennesker ikke sådan her? Det kunne da spare mange for en masse dumt besvær. Men mens jeg lå og drømte, lød der pludselig larm og skrig. Man råbte, hjælp, de kommer, og jeg tænkte, bliver der krig? Det myldrede ind med sorte, iført knibler, hjelm og hund. De skulle rydde bulen, for det var jo statens grund. Vi blev smidt ud af husene, som skulle rives ned. Jeg protesterede og fik vredet højre arm af led. Men strisseren, som holdt min hånd, var min ven fra gamle dage. Han sagde, hvis du vil undgå klø, så stik du hellere af. Jeg skulle nu faktisk aldrig have fulgt den der strissers råd og spænde som en hare, der har set en gulerod. For den, der løber sådan, må have sort samvittighed. Så der blev sendt 3-4 store chefer afsted. De flåede mine bukser helt ind til den bare hud og bed sig fast i ballerne, så lyset det gik ud. Da jeg kom til mig selv igen, kunne jeg slet intet se. Jeg var jo ganske blændet, alt omkring var hvidt som sne. Jeg lå på maven i en seng, min bagdel gjorde ondt. En hvidklædt engel sagde, drik nu det her, for det er sundt. Jeg spurgte, er det himlen eller helvedes indgangssal? Hun svarede, nej min ven, du er indlagt på et hospital. Hun sagde videre, du har haft et uheld, lille ven. Men hvis du nu er flink, bliver du nok hurtigt rask igen. Og er der noget du savner, så tryk på den hvide knap.
Så gik hun, og jeg lå der uden at forstå et klap. Først får man klø, bliver jagtet og bidt næsten halvt ihjel. Så får man kærlig pleje som millionær på et hotel. Imens jeg lå og ventede på min bagdel skulle blive hel, så lyttede jeg til radio og fik skramlæs en del. Og jeg fandt ud af, at kærligheden måtte være til. Den blev så smukt beskrevet i musik og sang og spil. Jeg tænkte, spørg forfatterne, for de vil god besked. Jeg så, hvor fint og følsomt alle skrev om kærlighed. Så da min bagdel nu igen kunne sidde, gå og stå, gik jeg hen til forfatteren og ringede frygtsomt på. Han spurgte yderst venligt, hvad kan jeg dog hjælpe med? Jeg sagde, jeg er ude og lede efter noget kærlighed. Ifølge dine bøger er den smuk og sand og hed, men hver gang jeg spørger nogen, kommer jeg sgu galt afsted. Han svarede, al den kærlighed, som jeg har skrevet om, den vil du ikke finde lige meget, hvor du kom. For det er fiktioner, jeg har udtænkt i min fantasi. Hvis man vil leve, må man give folk, hvad de kan lide. Jeg spurgte af sangene i radioen også hykleri. Han svarede, herregud min ven, det er jo en kæmpe industri. Jeg stod igen på gaden og var både kold og klam, så jeg gik på et værtshus for at få en varmedram. Og mens jeg sad og grublede, sagde en stemme pludselig hej. Du ser mig noget nedtrykt ud, hvad der er i vejen med dig. Og ved mit bord, der havde en smuk ung dame sat sig ned. Nu fik hun lidt at vide om mit problem med kærlighed. Hun sagde, det der med kærlighed er et gammeldags begreb, som altid bliver låst inde i det hellige ægteskab. Og ægteskabets formål er at trykke kvinden ned, så hun bliver mandens slave. Det gør vi nu noget ved. Vi mener mand og kvinde, de skal være lige fri. Og mens hun talte, følte jeg varmen stige indeni. Jeg så på hendes øjne og kunne mærke hjertet slå. Hvad der var ved at ske, det kunne jeg ikke helt forstå. Men mens jeg lyttede, så jeg hendes mund bevæge sig. Og der var det som om, der gik en rislen gennem mig. Så da hun sagde, der er noget, jeg vil vise dig et andet sted, så rejste jeg mig tryllebundet og gik villigt med. Vi gik nu sammen til et sted, der hed Charlottenborg, hvor der var lavet noget, fordi det jo var kvindeår. Min nye veninde viste mig nu rundt fra rum til rum. Jeg følte mig lidt flov og så en lille smule dum. Men jeg tænkte mest på, hvad hun havde vagt i mig. Og pludselig lød det fra min mund, jeg tror, jeg elsker dig. Hun stansede og så ud, som om hun ikke hørte mig. Men jeg var sikker i min sag og skreg, jeg elsker dig. Og der blev ganske tyst, som i en kirke rundt omkring. Og det så ud, som om de alle sammen stod på spring. Så svarede min veninde, må jeg lige være fri for mere romantisk, chauvinistisk oldtidssværmeri. Jeg så på papmaché af trapperne af mandens lem og følte pludselig en ubændig trang til at tage hjem. Jeg tænkte, hvis du ikke skynder dig og
dig, skrub af og fri os så.